Adjunkter og postdokker kan have stor gavn af sparring og karrierevejledning af ældre og mere erfarne kolleger. Lektorer og professorer kan på den anden side set opleve det som meget værdifuldt at bidrage til talentudvikling og fastholdelse og udvikling af talentfulde yngre kolleger på universitetet. Ordningen har tre hovedformål. Det første er at fastholde og udvikle talentfulde ansatte og bidrage til deres fortsatte karriereudvikling. Det andet hovedformål er at understøtte mangfoldigheden. Sidst men ikke mindst er det rigtig vigtigt at understøtte et rigtig godt arbejdsmiljø her på universitetet, hvor der foregår masser af videns- og informationsudveksling på tværs. Matchningen foregår hvert forår og efterår, og vi matcher meget gerne mentees og mentorer på tværs af fakulteter og institutter, hvis det passer med den enkeltes ønske, når de deltager. Ordningen er et tilbud, og det er frivilligt at deltage, og det betyder, at deltagelsen baserer sig 100% på mentors og mentees gensidige interesse. Hvis du vil være med til at styrke talentet på AU, så kig ind på vores hjemmeside, og her kan du læse meget mere om, hvornår du kan tilmelde dig, hvordan tilmeldingen foregår, hvordan matchningen foregår, og sidst men ikke mindst kan du også læse, at 100% af deltagerne på det første hold vil anbefale ordningen til deres kolleger.